Okay, hvad nu? Ej, fuck, jeg hader det. Jeg tør ikke vende mig om. Jeg har virkelig på fornemmelsen, den står herinde nu. Du skal gå tilbage i samme rum, men ja. Seriøst? Ja. Så du går bare imellem to fucking rum? Ej, jeg tør ikke. Ej, Okay. Holy shit. Fuck. Jeg hader dig, grimme smiley dog. Og hvad så nu? Yes, kan du se på bordet? Hvad er det? I'm glad to see you here. Ja. Yeah. Ej, shit. Jeg vender mig om nu, så står den. Nej, jeg kan høre mig selv, det er fucking høj. Ej, jeg kan ikke se en skid. Fuck, det er noget lort, det her. Ej, der sker eller. Hvad er det? Der er note, mand. Ej, jeg tør næsten ikke. Lige pludselig kommer der en kæmpe lyd. Hvad stod der? Åh, fuck, det så vi. Nå. Hvis jeg vender mig om nu, så er den der. Ja. Yeah. Jeg var helt til dag, mand. Åh, oh, fuck. Oh, God. Hvad fanden er det lige nu? Okay. Men så se, hvis du bliver for meget for dig, ikke? Nej, jeg kan ikke. Shit. Hvad? Scary. Så er det også bare, fordi det er helt stille, og så ja, indimellem, ja. Så kommer det de her sindssyge... Høje lyde. Der går igennem der. Der kommer en mere nu. Der ligger noget dernede, kan jeg se. Ja. Yeah. Men der kommer en mere. Inden jeg når dernede, så kommer den lige pludselig. Op i hovedet på. Åh! Choice. Okay. Hvad skal jeg nu? Venstre eller livet? Der er nogle døre der. Jeg kunne også høre den der lyd. Ja. Hvad er det? Åh, oh, nej! Hvad er det? Fuck! Hvad skal jeg så? Livet? Ja. Det er over. Oh my god. Så er det.